Hej og velkommen tilbage til den her video. Det vi skal i dag er nemlig at se på mine gamle videoer. Jeg har gjort det før, da jeg gjorde det sammen med Vrå, og der så vi bare på vores gamle fælles videoer. Men denne gang der gør jeg det simpelthen alene, fordi jeg tænkte, hvorfor ikke se på mine gamle videoer? Fordi rigtig mange siger til mig, Alexander, dine videoer er pisse cringe. Og dertil vil jeg bare sige, nej, mine videoer er ikke pisse cringe, og de har aldrig nogensinde været pisse cringe. Så lad os gå ind og søge på min kanal nu. Vi starter heroppe, man skal op og skrive Husum. Husum. Og der er en fake kanal der, kan jeg se. Hov, nej. Det er min second channel. Gå ind og subscribe, den er link nede i beskrivelsen. Man kan godt se, at jeg har lavet sådan nogle gamle gaming videoer og sådan noget, men det er pisselig meget. Vi skal herned til det her. Det spændende. Det der startede min kanal. Det er nemlig hate på fucking haters. Så i dag skal vi altså hate på haters. Hate på hate. Lad os komme i gang med den her video. Det første jeg tænker vi skal se, det er den allerførste hate på haters, som simpelthen startede. Wow. Jeg prøvede på at sige moi på fransk. Det lød ikke særlig godt. Er vi klar? 3, 2, 1, go! Jeg fortryder hver sekund af det her allerede. Overvej, hvis jeg dagen i dag startede med videoer sådan her. Mega sprødt, mand. Fucking cringe. Det der, ikke? Det var noget, som jeg synes var mega fedt, og folk de kunne genkende mig på mit slash, og alle mine venner begyndte at sige slash, og du hedder Alexander slash Husum, hold nu kæft, ikke? Det så vil jeg sige tusind tak, fordi du... Hvad fanden var det? Man kan ikke slutte videoen som Stitch. Det er kun Vrå, der kan gøre sådan noget. Hallo. Vi ses!